Vi har inviteret endnu en politisk taler, men så er det lige en hurtig besked, eller to. Vi har kun højre vejbane, og planserne er lidt op og køre over det, så det bliver vi nødt til lige at respektere. Det er sådan, det var sådan en praktisk del. Den anden del, det er, at nu vil jeg sige velkommen til Tuxi fra Hammerpartiet, som har nogle bevingede ord at fortælle os. Værsgo. Tusind tak. Først tak fordi I er kommet her. Tak fordi I protesterer mod VKO. Efter min personlige mening, synes jeg, at vi har gjort nogle meget mystiske ting i denne regering. Men det skal være usagt, og nu står jeg på cannabisstyrerne. Vi har forringet forholdet for os syre så væsentligt. I 1904 indførte de nultolerancen, der forhøjer dødsstraffen helt vildt. Så forsøgte de også at nedlægge pustesyg i Christiania, hvilket ikke lykkes. Folk vil cannabis. Så siger regeringen nej til et flertal af Københavns borgerrepræsentation forestår forsøg med legale cannabiscaféer. Det er afvist i blank. Så jeg er glad for, at I kommer her og protesterer mod VKO. Og nu har vi sagt i dag, at det er Socialdemokratiet, der vinder valget. Og jeg ved ikke, om Helle Thorning er bedre end Lars Løkke, men det kan da næsten ikke nu være, kan det? Så, men altså, Socialdemokrater, de er jo heller ikke ubetinget for cannabis. Det er det. Det er dem, der er så helt taget. Det er derfor, jeg skal i Folketinget. Og jeg stiller os op, hvis jeg når det. Jeg mangler samle 100 stiller endnu. Ja, men det var det. Men altså lige vedrørende Socialdemokratiet, så vil jeg sige, at det tror jeg altså heller ikke særlig meget på. Fordi jeg snakkede engang med Karen Hækkerup. Hun sagde direkte, at hun, hvis hun kom til magten, ville hun tvinge folk til at afvendes fra cannabis. Og det er jo ikke socialdemokratisk politik. Det synes jeg i hvert fald ikke. Men der står vi nu. Så nu jeg havde forberedt en rigtig genial point. Jeg skal lige have en gang. Det er ikke fordi jeg ikke kunne høre det. Det er ikke fordi jeg kunne høre det. Jo. Helle Thorning, da hun var ung, nu da hun statsminister snart, ikke? Så read my lips, der udtalte hun, at man burde billige cannabis som en forsøgsordning. Og hun sagde, at politiets indsats på Christiania er totalt nytteløs. Men så nu ser jeg, når hun kommer i Folketinget og bliver statsminister, om hun stadig holder fast i det. For det er jo meget kendetegnende for dansk politik. Mange politikere, de kører kun efter deres egen forkromede karriere. De har ikke nogen holdning som i gamle dage, hvor en politiker stod fast ved, hvad han mente. Men anyway, I har Hammerpartiet. Så er I sikret en ægte grøn politik. Hammerpartiet, vi står ved, hvad vi mener, og vi mener fri cannabis. Og sådan er det. Det var faktisk alt, hvad jeg havde forberedt til i dag. Så kom ud og støt med en lille underskrift, der jeg sidder sammen med. Jeg sidder på Christianshavn, Christiania, den næste uge. Hammerpartiet skal i Folketinget. Og hvis vi ikke kommer ind denne gang, så kommer vi ind næste gang. Hammerpartiet er et dansk parti, der er stiftet for at blive. Og vi bliver der indtil cannabis er frit. Ned med VKO! Og Helle Thorning, når du bliver valgt til minister, husk hvad du sagde som ung politiker. Du foreslog fri cannabis. Det gjorde du, Helle. Husk ind på det. Grøn